Endnu en gang tager kunsthistorikeren og kunstdetektiven Peter Kjærs med på et nyt eventyr i Kjærs kunstkalender. Han har fundet et maleri, der kan fortælle os om tiden, om kunstneren og om det helt særlige udtryk, som maleriet har. Og ikke mindst, hvad kan vi bruge det til her og nu? Velkommen. Hvorfor i alverden holder han sig for foden? Gør den ondt? Har han slået sig? Har han sparket foden ind i et bordben? For at finde ud af, hvad der er galt med foden, så er vi nødt til at finde ud af, hvad det er for en person, vi har med at gøre. Og vi er selvfølgelig relativt godt hjulpet på vej af titlen Den sårede filoktet. Men hvad er en filoktet? Altså første gang jeg hørte det, der tænkte jeg, det lyder som en meget, meget tungt møbel. Eller en vikar. Goddag, jeg er jeres nye filoktet, hvis I lige er søde og tager fødderne ned fra bordet. Hvem er det, vi har med at gøre, og hvorfor holder han sig for foden? Han må virkelig have ondt i foden. Han holder meget krampagtigt. Og hvad fejler han? Hvad er der galt med den? For at finde ud af det, så er vi nok nødt til at finde ud af, hvem er han? Og Abildgaard har skrevet et brev, hvor der fremgår, at her til den ende forfærdigede en figur overnaturlig størrelse, sujet, altså motiv, en Filoktetes samlet efter Æschylon, Sofokles og Euripides. Og de er jo alle tre græske tragediedigtere, som alle sammen har skrevet om Filoktet. Men det er kun Sofokles' version, der er bevaret, og også den eneste, der var bevaret i 1775. Lad os kigge på, hvem er Sofokles. Han var tragediedigter, og han skrev meget og var meget populær. Alt i alt blev det til 120 tragedier, hvor de 7 af dem er bevaret. Og det er blandt andet Antigone, Elektra og Filoktet. Han skrev de her tragedier som oftest til det, man kalder Dionysos-fester, hvor 3 tragediedigtere blev bedt om at skrive 3 tragedier og et satyrspil, som var lidt mere let. Han vinder førstepræmien 18 gange. Han var simpelthen digterkunstens Messi på det her tidspunkt. Men den forestilling eller tragedie, han skriver, som vi tager udgangspunkt i, som maleriet tager udgangspunkt i, er Filoktet. Og det er opført første gang i år 409 før vores tidsregning. Her i den danske oversættelse kan vi se, at Odysseus, Neoptolemos og en matros træder ind på scenen, men bliver stående i nærheden af Paudos. Og hvad er det så for en størrelse, Paudos? Kigger vi på sådan en oversigt over et traditionelt græsk teater, så har vi publikumsopbygning her. Vi har orkestre, oprindeligt dansepladsen, men det var her, at forestillingen foregik. Så har man skene, eller senere hen scene, som oprindeligt betyder et telt. Her kunne man klæde om, og her kunne man også foran have en form for opbygning, en dekoration. Og så her indgang og udgang, det er Paudos. Men hvad er det så for en figur, vi tog udgangspunkt i? Jo, Filoktet var en mytologisk figur, som var kriger og med på skibet, eller skibene, på vej til Troja, til store slag i Troja. Her har vi masser af soldater. På vej skal de ofre til krigsguderne, og der sker så det, at Filoktet, det er så en tidlig tegning af Abildgaard, hvor han binder foden ind. Det gør han jo så ikke i det endelige resultat. Men der sker det, at under ofringen bliver Filoktet bidt i foden. Han siger selv i forestillingen, mit navn er Filoktet, dødsens er den onde sot, såret af en dræberslanges onde bid. Så han er blevet bidt i foden af en slange. Og hvordan ser den ud? Ja, nu er det jo en mytologisk fortælling, men på en mønt fra tiden ser vi her forsiden, der forestiller Filoktet, og på bagsiden ser vi slangen. Så på spørgsmålet om, hvorfor holder han sig på foden, og hvem er han, så er svaret, han er Filoktet, en græsk kriger, mytologisk kriger, på vej til Troja, og han bliver altså bidt i foden af en slange. Se, det var blot en lille detalje, men en utrolig stor betydning for forståelsen af maleriet, og der er jo altid noget, der er aldrig ingenting.